med brækker til ham. Nej! Ned i numsen! Ned i numsen med den! Luk mig ud! Hallo! Au! Jeg stikker hovedet på ham, ligesom vi gjorde sidst. Hallo, der skal skralde sig ind! Nej! Au! Au! Er du ved at have en kæve på ham? Au! Jeg kan lige få en telefon. Jeg skal have en telefon. Skal du blive derinde lidt for timer eller noget? Hallo? Ja, der går ud af mig. Det er du mad også. Jeg ringer. Det er en eller anden. Au! Nej! Kan man nej? Det der lille goblin-hus. Det var godt, om der ser ud. Ja. Hallo? Hallo?